Velkommen til POShop. Det smarte ved POShop er rent faktisk, at man kan køre det i to forskellige tilstande. Den ene tilstand er standardtilstanden, som man kan bruge til almindelige forretninger og butikker. Og den anden tilstand, man kan køre det i, det er i restaurationsmode. Jeg vil nu vise, hvordan man skifter fra den almindelige tilstand til restaurationsmode. Først går man ind som administrator, og så går man ind og trykker på konfiguration. Og så går man ind og finder det punkt her, der hedder kvitteringer. Og der vælger man restaurant. Så siger man gem. Og trykker OK. Så forlader man systemet. Og lukker ned. Så starter man det op igen. Og logger på. Går ind som administrator. Og vi har nu i restaurationsmode.